hedder Christian Reese. Jeg går på Arkitektskolen i Aarhus, værkstedskolen. Mit navn det er Asger, og jeg læser industriel design her på Kolding Design Skole. Mit navn er Frederik. Jeg læser arkitektur og design på Aalborg Universitet. Jeg glæder mig til at komme ud og arbejde med, hvordan arkitekturen møder kunsten, og det spekulative møder det realistiske igennem materialer. Det, jeg glæder mig mest til, efter uddannelsen, er helt klart at komme ud og arbejde med bæredygtig udvikling inden for produktdesign. Jeg glæder mig til at komme ud og kombinere min æstetiske forståelse sammen med min tekniske kunde til at skabe produkter, folk værdsætter i fremtiden.